رشيد ولك رشيد فارع كيك لون بيني هدول الحيوانات كلهم معاك اخرى والله هدول تكون مسك يا لو فول شانتيرا يا لسيبا عبي صور بينك فك اسو Gjort det længe, det klip nu. Fuck industrien er væk hit nu. Gør det til gaden og ghetto. Men hvad er det, der skal YouTube med jøde? Stadig gad play, hvorfor skulle jeg være andet? Og det vil jeg være til den dag, jeg bliver knaldet. De andre, de sælger der sjæl, de forbandet. Det er derfor, jeg kun holder mig til min sandhed. Skud i episoder, skud på dine råder. Mennesker har glemt, at det gode vi betror. Køen, ikke? Så han skulle sætte den herfra til herfra til center. Lige om lidt ringer alle de her store mennesker. Jo, Mikael! Jeg har faktisk købt en gave til dig. Oh, ja. Alt for mange, der bliver skudt herude. Fuldt magasin, så det er slut herude. Djævlen tæller til dem, som er sprudt herude. Derfor regler bliver brudt herude. Jeg har ikke brug for, at du skal sælge dig selv for min skyld, min ven. Det gør du bare for din egen skyld. Du skal ikke sige det for vores skyld. Du gør det kun for din egen skyld. Har du glemt, hvor du kommer fra, eller hvad? Har du glemt, hvem der har været der for dig? Mikael! Plan, hvorfor skulle jeg være andet? Og det vil jeg være til den dag, jeg bliver knaldet. De andre, de sælger der sjæl, de forbandet. Det er derfor, jeg kun holder mig til min sandhed.